Her i Ringsted der er der tradition for, at der er gratis morgenmad heroppe i byen. Og i år der er det spejderne i Ringsted, der står og langer maden ind over disken. Hvordan kan det være, at I har meldt jer til det? Jamen, vi er blevet spurgt af Ringsted Kommune, om vi vil være med til at dele morgenmad ud til byens gæster. Og det vil vi gerne. Vi kan godt stå tidligt op, og vi kan godt organisere sådan noget her. Så det var lige en opgave for os. Og hvordan er det gået indtil videre? Jamen, det er gået over al forventning. Nu er folk ved at være vågne. De har været lidt langt til at vågne i dag. Der har måske været fest i går, tror jeg. Men nu er de i gang, og vi får langet masser af rundstykker, masser af yoghurt og juice, og ikke mindst kaffe over disken. Og hvad får spejderne ud af at lave sådan et stykke arbejde her? Vi får selvfølgelig lidt ud af det kronerøremæssigt, som kan gå til vores spejderne i Ringsted. Men derudover så får vi også vist flaget og sagt, at vi kan stå sammen om at lave en opgave. Hvem er det, der betaler for hele det her gilde af gratis morgenmad? Jamen det er Ringsted Kommune og det er Handelsstandsforeningen, som giver morgenmaden her, og som byder velkommen på den her måde op i byen i stedet for ude på festivalpladsen. Er det muligt for jer selv at være en del af festivalen? Ja, vi er ikke en del af festivalen som sådan, desværre. Men mange af os er derude i anden sammenhæng, så vi fester også. Hvad synes du om det her med gratis morgenmad? Det er fantastisk. Det er skide godt. God service. Er det første dag, du er her? Jeg var her i går også. Ja. Hvad synes du om festivalen indtil videre? Det er fantastisk. Det var en super festival. Helt vildt fed. Ja. Kanon god bane til går. Ja. Hvad var det bedste i går? Det var Kim Larsen. Og så Carpark North. Ja. Hvad er planen for i dag? Vi skal bare ind og høre en masse god musik og hygge os. Slap af. Og drikke noget øl, tror jeg. Ja. Skal jeg lige rejse mig fra i går, ikke? Kan man godt det, ja. Tak. God morgen. Tak.